Og nu øjeblikket, vi alle sammen har ventet på. Manden, der oprindeligt kommer fra Karlslunde. Danmarks svar på Venedig. Peter Præst. Giv ham en hånd. Er det ikke fantastisk at høre historier fra det vilde Østen, om alt, hvad Gud har travlt med? At han giver billeder og visker folk i ørerne om alt det, som han kunne tænke sig, der skulle ske af gode ting for dem. Jeg bliver altid så inspireret, når jeg hører sådan nogle historier, og bliver aldrig træt af at høre den ene efter den anden. Så det er så dejligt, Gary, at du havde lyst til at dele det med os i dag. Her i efteråret kunne jeg godt tænke mig, at vi kom igennem et forløb, så jeg har valgt 5 temaer til efteråret. Det er sådan lidt nyt, men det skal vi prøve af. Og for at det skal være lidt smart, så har jeg valgt det på engelsk. Temaet altså, men jeg skal nok prædike på dansk. Og det første tema, vi skal høre om i dag, det hedder Belong. Og i virkeligheden er det faktisk 5 temaer, som jeg oplever er ligesom en rød løber, der bliver rullet ud, sådan at man kan gå på den og være i gang med den proces, hvor man vandrer hen imod det at lære Gud bedre at kende. Det var min egen vej, den løber, som jeg blev inviteret til at gå ind på, og nu har jeg lyst til at dele med jer med forskellige ord, med forskellige idéer og forskellige måder at tænke det på. Så det her med at høre til, to belong, er faktisk en første ting, som vi skal tale om i dag. Jeg ved ikke, hvordan I har det, men det der med at føle sig velkommen. Det at komme ind et sted og kunne mærke, her er der faktisk plads til mig. Her er der nogen, som har lyst til at hilse på mig. Måske er der nogen, der kender mit navn. Det er en rigtig god følelse. Og når jeg har fået sådan en form for velkomst, når jeg har oplevet den følelse, den atmosfære, så får jeg lyst til at være her. Jeg får lyst til at blive. Jeg får lyst til at åbne mine øjne og min interesse for, hvad er det, der foregår her omkring mig. Og det er den første følelse, som jeg tror, Gud han lægger i vores hjerte, når vi begynder at dukke op steder som her i Gospel Fellowship eller andre steder, hvor man kan føle sig hjemme. Det der med at møde mennesker på vores vej, som byder os indenfor, er faktisk rigtig grundlæggende. For nogle år siden, så var vi på en tur rundt om jorden som familie. Vi tog et år ud, havde forældreorlov, og kom rundt, og hver søndag, så prøvede vi at være til gudstjeneste forskellige steder i forskellige lande. Og vi kendte ikke nogen, da vi kom, men det at komme hen og sige goddag og hej og så videre, så var der nogen, der sagde, hej, hvor er du bare dejligt, I kommer herfra, og er I helt fra Danmark? Nej, hvor dejligt, og kom indenfor. Og efter gudstjenesten, så sagde de, kunne I tænke jer at komme med hjem og få noget frokost, eller hvad det hed på de forskellige sprog. Og så blev vi inviteret hjemmefra, og så fik vi lov at høre deres historie. Det gav en rigtig god oplevelse af at føle sig hjemme, uanset hvor man var henne. Fordi at der var nogen, der bød en velkommen. I januar, der var vi så i Minsk, som Hans Christian fortalte, og vi var over hilse på forskellige andre mennesker derovre, og de har så også startet et gospelkor der. Jeg snakkede med ham i fredags, havde sådan en Skype-snak om, hvordan det gik, og hvad man skulle gøre med det ene og det andet. Og oplevelsen af at komme derover, at der var nogen, der ventede på os i lufthavnen og kørte os hen til kirken, og vi fik lært dem at kende og høre deres historier. Pludselig får man en oplevelse af, jamen, vi har et hjem i Minsk, i Hviderusland. Der er nogen, som kender os og byder os indenfor. Det føles bare rigtig godt. Her i sommer var jeg i Paris sammen med familien, og vi skulle bare tøfle lidt rundt der og se Eiffeltårnet, hvad man nu ellers skal se der. Det var rigtig dejligt sommer, der var meget varmt, men jeg hørte også, at det var ret varmt i Danmark, så det glæder vi så over samtidig. Men der mødte vi faktisk med en fransk familie. Mathieu hed manden, de ventede barn, ham og hans kone, og havde været i april, jeg ved ikke, hvor mange af jer, der kan huske, der var nogle franskmænd forbi her i april måned. Så kom de hjem igen, og vi kom ned, og så besøgte vi dem, og så fortalte de så deres historie om, hvad de var i gang med, hvad Gud havde lagt på deres hjerte, og alt det, som de kunne tænke sig med at lave gospelkor og gospelkirker. Det blev vi selvfølgelig meget begejstrede for. Men oplevelsen af at tage til Paris,
og vide, her er der nogen, som vil os det godt, som kender vores navn, og som vil have fællesskab med os. Det føles bare rigtig godt. Det der med at høre til i hvad jeg kalder sådan Guds store familie, altså den der samling af mennesker, som har Gud som fællesnævner, det er for mig en grundlæggende, fantastisk følelse. Det at vide, at uanset hvor jeg er, uanset hvor jeg kommer hen, så er der mennesker, som jeg kan have fællesskab med, og som vil mig det godt. Det er en fantastisk følelse. Og jeg tror, det er noget, som Gud har designet til os alle sammen. Så vi har et sted, som vi kan træde ind i, som vi kan føle os hjemme ved at være en del af. Og jeg tror, den fælles oplevelse, at kan søge Gud, at kan komme sammen omkring Gud, at fejre Guds tjeneste sammen, hvor Gud han kan inspirere os, fylde vores hjerter med håb og med tro og med kærlighed og alle de ting, som vi har brug for, det er en del af Guds fantastiske plan med os mennesker, med sit skaberværk. Og for mig det der med at få startet Gospel Fellowship op for 4 år siden, at sige, jamen vi ved, der er rigtig mange mennesker, som vil noget mere end at synge gospel, som godt kunne tænke sig at få et hjem, hvor de kunne høre til. Det var det, som vi følte, der blev lagt på vores hjerte, at vi skulle starte op. Og så kom vi i gang, og vi kunne se, jamen der var flere end os, der syntes, det var en god idé. Og nu er vi lidt flere, og sådan er vi lidt flere, og vi bliver flere og flere hele tiden. Fordi det der med at skabe et hjem for os alle sammen, er noget, vi har brug for at være en del af. Og jeg tror sådan grundlæggende, nu skal vi ikke være alt for filosofiske i dag, men jeg tror, at der er en eksistentiel oplevelse af at skulle høre til et sted. En del af vores grundlæggende design som mennesker, det er, at vi har brug for at høre til. Og hvis man sådan sidder og mærker efter, det tror jeg, de fleste af jer gør lige nu, hører jeg til? Har jeg egentlig også brug for et sted at høre til? Så kommer der sådan en aha eller en ja i kroppen. Er det ikke rigtigt? Den der oplevelse, ja, jeg har brug for at høre til. Jeg har brug for at være en del af noget større. Noget, der er større end mig selv. Et sted, hvor jeg kan føle mig hjemme. Jeg tror, det er en del af det design, som Gud har lagt ind i os, at vi længes efter at høre til. Jeg tror også, at hvis det ikke lykkes for os, så sker der noget mere, som gør ondt. Den der oplevelse af forladthed, eller ikke at være ønsket, ikke at være elsket, ikke at der er nogen, der kender ens navn, byder en velkommen, byder en indenfor, det gør faktisk noget ondt ved en som person. Og jeg tror, mange også har oplevet det der med at kunne føle sig udenfor, at det faktisk er en rigtig svær erfaring. Og ting kan gå i stykker ind i os, som gør, at vi tænker, har jeg ikke den samme værdi som alle mulige andre? Det har jeg nok ikke, siden at jeg ikke er velkommen. Og der oplever jeg, at Gud siger, det er ikke noget, som vi skal arbejde på, det der. Vi vil det andet. Jeg har sat jer til at være kirke, være fællesskab, for at vi alle sammen skal føle, at vi hører til. For at vi alle sammen skal få et hjem, hvor vi kan føle, at her er der godt at være for mig. Her er der nogen, der kender mit navn. Her er der godt at være, bare fordi, at jeg er den, jeg er. Og i begyndelsen af Bibelen, der er der sådan et vers, som taler ind i den her situation. Jeg oplever faktisk, at Gud han har givet os 2 ting. Det ene, det er en gave. Det er fællesskab med ham. Det er en fantastisk gave, som vi kan have i vores hjerter, vi kan gå rundt med. Det er jo ikke afhængigt af, hvor vi er henne. Den er der bare hele tiden. Fællesskabet med Gud er en gave, som vi får. Og så får vi også en opgave. Det her med at være forvalter af hele Guds skaberværk. Han siger, jeg vil gerne have jer med ind i mit fællesskab, og jeg vil gerne have, at I medarbejder på alt det, som jeg har skabt. Sørg for at passe rigtig godt på den her planet. Sørg for at passe rigtig godt på hinanden. Måske endda elsk hinanden. Det har han faktisk bedt os om. Ikke bare en lille smule, men af hele vores hjerte. Det er det, som Gud inviterer os ind til. Fællesskab med ham, og også til at arbejde sammen med ham på den plan. Og der står sådan her, at Gud sagde, lad os skabe mennesker i vores billede, så de ligner os. De skal herske over havets fisk, og himlens fugle, og kvæget, og alle de vilde dyr, og alle krybdyr, der kryber på jorden,
Og Gud skabte mennesket i sit billede. I Guds billede skabte han det. Som en mand og en kvinde skabte han dem, og Gud velsignede dem. Og så kommer historien om, hvordan han vandrer i Edens have, og har fællesskab med dem. De skal ikke gøre noget for det. De har bare fællesskab, fordi at de er elskede, sådan som de er. Og så begynder de ellers at forvalte deres rolle med at gå rundt og passe på den have, som de har fået. Så sker der en hel masse ting. Det skal vi ikke komme ind på i dag. Det kommer ind på nogle af de andre gange. Men Gud han møder os i vores grundlæggende behov og siger, du og jeg, skal vi ikke være familie? Kunne du tænke dig at blive en del af min familie? Kunne du tænke dig at høre til der, hvor jeg er? Det vil jeg rigtig gerne have, at du gør, fordi at jeg elsker dig. Og så har Gud givet den opgave videre til os som kirke. Jeg ved ikke, om I tænker så meget over det, når vi samles her om søndagen, eller til vores andre aktiviteter, hvad vores opgave egentlig er. Men vi har faktisk en grundlæggende opgave, det er at skabe et hjem, hvor vi alle sammen kan føle, at her hører vi til. Og det er noget, som vi alle sammen skal hjælpe til med. Det er ikke noget, som jeg kan sørge for, eller nogle af de andre, som kommer i kirken, der kan sørge for. Det er noget, som vi alle sammen har en opgave i, at række ud til hinanden, inkludere hinanden, tage hinanden med ind i vores relationer, i vores fællesskab, så vi føler, at vi hører til. Det er de manges opgave, det er vores allesammens opgave, og det er faktisk en dejlig opgave. Fordi dem, du sidder ved siden af, du kan lige kigge lidt til højre og venstre, de er faktisk ret lækre. Og hvis du virkelig vil sætte tid af til at høre deres historie, så finder du også ud af, at de er faktisk også interessante. Alle bærer på nogle spændende ting, som de kan dele videre, som jeg kan lære af, men som jeg også kan blive inspireret af. Og man kan ikke se det på folk. Der er mange mænd, der sidder helt stille, og så tænker man, er der slukket og lukket? Men det er der ikke. Man skal bare trykke på tænd. Så skal I se, hvad de kan, alle sammen. Men det der med at føle sig velkommen er faktisk en lidt følsom ting. Og det sker i alle de måder, som vi er sammen på. Det kan være, at du er her for første gang. Nu vil jeg ikke bede dig række hånden op. Men det kan være, at du sådan er lige begyndt at komme i Gospel Fellowship. Jamen, så er det simpelthen måden, at du bliver budt velkommen på, når du kommer. Får du et venligt smil? Er der nogen, der siger hej til dig? Det er de små ting. Nogen, der kigger på dig. Det skal ikke være så meget. Det kan være de små ting. Det kan være måden, som vi hilser på. Det kan være måden, som vi hjælper hinanden på. Det kan være det, at vi inkluderer hinanden i vores korgruppe, eller i vores kor, eller siger, kom og vær med, eller siger, skal du ikke have en kop kaffe? Det er de små ting, som det sker i, hvor man oplever pludselig, der er nogen, der ser mig. Der er nogen, der gør, at jeg er værdifuld. Og vi har en stor værdig opgave. Vi giver hinanden værdi. Så jo mere du giver andre mennesker værdi, jo mere oplever de at føle sig værdifulde. Det er en dyrebar og en vigtig opgave. Der er 1000 måder, man kan gøre, at man føler sig hjemme på. Eller at man kan sørge for, at andre føler sig hjemme på. Og en af dem er at investere hinanden på alle mulige måder. Også når vi skal lave Gospel Aid lidt senere. Vi starter lidt tidligere i år for at få en hel masse mere med. Men det med at sige, kom og vær med til nogle ting, som vi synes kunne være rigtig sjove, det er også en måde, at man oplever, at man kan blive brugt på. Og jeg oplever, at det er i de små ting, gjort med stor kærlighed, at den virkelige værdi, den findes. Det er også de store ting, gjort med respekt og omsorg osv. Det synes vi også er sjovt at være en del af. Og mange af os, vi bliver sådan rimelig høje og kører helt op, når vi snakker om de store planer i kirken. Men vi ved også godt, at hvis folk skal føle sig elsket, så er det i de små ting. Det er oplevelsen af at vise hinanden respekt, hengivenhed, opmærksomhed. Det er der, at vi oplever, at vi hører til.
Igennem hele Bibelen, så er der sådan en rød tråd, som handler om præcis det her tema. På forskellige vis har Gud op igennem Bibelens historie prøvet at række ud til mennesker på forskellige tid og sagt, kunne I tænke jer at blive fællesskab med mig? Jeg elsker jer helt vildt, og hvis I vender jer til mig, så vil jeg have fællesskab med jer. Og jeg vil være jeres Gud, og I skal være mit folk. Det siger han igen og igen, hele vejen op igennem Bibelens historie. Og han gør det, fordi han ønsker det bedste for os. Og han ved, jamen det er det, som vi er skabt til. Og nogle gange, så har vi jo en masse planer for os selv. Vi gør alt muligt. Vi optager mange ting, og det er også en god egenskab. Men så har vi brug for en gang imellem at stoppe op og mærke efter. Hvad er mine grundlæggende behov? Hvordan skal jeg være til stede i den her verden som menneske? Hvad er mine grundlæggende relationer? Hvordan skal jeg fungere? Og så siger Gud, jamen, sammen med mig, og sammen med dem, som du er omkring, så vil du opleve, at dit liv, det lykkes. Også når det er svært, også når det gør ondt, også når der er modgang. I Nye Testamentet kan vi jo se, at Jesus han tager den samme tråd om, og han siger, kom og se, kom og vær med. Kom og blive en del af det her rige, som vi ønsker at brede ud i hele den her verden. Sådan at så mange mennesker som muligt kan få lov at få fællesskab med dig og med mig og med Gud. Og så lover han og siger, I skal ikke være alene. Og så kommer der et dejligt bibelvers, som jeg har dybt i mit hjerte, som lyder sådan her. Og det er Jesus, der lover det. Han siger, jamen der hvor 2 eller 3 er forsamlet i mit navn, så er jeg midt i blandt jer. Og det vil jeg blive ved med at være indtil verdens ende. Så når I samles omkring mig, så vil I opleve mit nærvær. Så vil I opleve, at jeres hjerte bliver forvandlet. At I bliver fyldt med trøst, med håb, med kærlighed, med energi. De ting, som vi har brug for som mennesker. Og jeg ved ikke, hvor mange af jer, der sådan mærker det. Det er ikke os alle sammen, der mærker så mange ting. Nogle er altså lidt sådan bærst i køen med de ting. Andre, de er super hurtige til at mærke alting med det samme. Nu vil jeg ikke sige, hvor jeg hører til i den proces. Men når at vi mærker den der erfaring af Gud, det der nærvær, for nogle af jer vil I kalde det atmosfære, der har forskellige ord, man kan putte på det. Så ved man, her er der godt at være. Nu ved jeg, at jeg hører til. Og jeg kan mærke, at Gud han er tæt på. Og han vil mig det godt. Og han vil sige noget til mig. Måske ligesom Gary. Et billede, som man får. En musiker, man har brug for. Meget praktisk. Eller bare den oplevelse af, at du er værdifuld. Det kan være meget forskelligt, sådan som Gud han viser sig for os. Alt efter vores situation. Men det er Guds måde at vise. Gennem Guds ånd på, at vi hører til i hans familie. Og han siger, vil du være med i den her familie? Det tror jeg nok, du vil. Er det attraktivt? Oh yes. Det er jo ikke tilfældigt, at vi har startet en kirke. Det er fordi, vi synes, det er fedt. Og vi har lyst til at dele det ud, ikke bare her i København, men alle de steder, hvor Gud han åbner døre for os, ønsker vi at dele den glæde ud. Oplevelsen af, at man kan høre til, at blive en del af et fællesskab. Og da vi var nede på International School of Gospel, var jeg nede og holde en meget kort andagt, og nævnte et enkelt bibelvers, som jeg oplever er noget af det, som Gud han lægger tæt på vores hjerte. Den invitation, der ligger åben for os alle sammen. Og det er Jesus, der siger det, og det lyder sådan her. Jeg siger jer, bed, så skal der gives jer. Søg, så skal I finde. Bank på, så skal der lukkes op for jer. For enhver, som beder, får. Og den, som søger, finder. Og den, der banker på, skal der lukkes op for. Lad os bede sammen. Kære Gud og himmelske Far, tak fordi, at du inviterer os ind til at blive en del af din familie. At du har designet os til at have fællesskab med dig. Til at høre til
til at falde til ro sammen med dig, men også falde til ro og høre til sammen med din familie. Himmelske Far, hjælp os som kirke til at skabe et godt hjem for alle. Til at åbne vores hjerter og vores tid, vores relationer, vores energi og ressourcer for de mennesker, som er omkring os. Himmelske Far, hjælp os til at være gode venner, gode kolleger. Hjælp os til at være en velsignelse. Tak, himmelske Far, fordi at vi kan få lov at høre til hos dig. Amen.